i stedet en mærkelig stil. Jeg tror, det er sådan en typisk Newgrounds-stil. Ja. Ligesom ham, der er alienet. Ja, Alien Hammett. Han er faktisk med i det her spil. Seriøst? Ja. Okay. Er han ikke også skabt af Newgrounds? Jo. Se, han er ked af det, hvis han går sådan ikke over, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre, hvad skal jeg gøre? Hvorfor er han så glad for den der krystal, anyway? Nå, jeg troede, det var prinsessen, der han var ked over. Det var krystallen, der blev stjålet af ham. Prinsessen er garanteret bare... Det tror jeg også. Yes. Men, kan jeg godt lege med den der? Oh, lol! Jeg fandt nyt våben! Oh my god. What? Den har jeg ikke haft før! Så vil jeg have det her. Den slår man mega hurtigt med den her. Jeg tror, den er god. Det får vi at se her. Nå, oh my god, hvor de er aggressive. Nå, du kunne godt lide... Åh, der er en fisk i hånden! Du kunne godt lide den i starten. Hvad for noget? Du kunne rigtig godt lide den i starten. Skader du 12 med den der? Oh my god. I put you on fire! Oh, shit! LOL! Hvordan kan jeg skære hovedet af den med en skruenøgle? Eller en svensknøgle hedder det faktisk. Norsk nøgle! Dansk nøgle! Svensk nøgle! Når du starter spillet, ikke, så er det de der hints. Så står der share, altså del XP'en, men ikke del pengene. Der er noget at opfordre til at være røvhuller. Oh my god. Se, det er også magi. Så de kan også bruge det der magistase på os. Du skal tage madsfisk. Oh fuck. Min fugl har ikke fundet mad længe. Kan du finde noget madfugl? Ej, der er en ny en der. Den angriber vist. Åh, den skal vi da have. Nå, regndans. Oh my god, det er en boss. Han... Oh my god, tornado. Shit. Nå, det var sådan en duel-agtig. Level 7. Nå, jeg gjorde hans tornado grøn, fordi han blev ramt af mit syre. Lol. Det er simpelthen grøn. Au. Fuck. Level 6. Det var godt, du fik level, fordi du var næsten ved at dø. Au. Er det faktisk ret irriterende? Ja. I mindste har han en livbar. Ja, det er også det. Oh my god, det er mig, der er ved at dø. Svist, du skal. Åh, okay. Man bruger automatisk en potion, når du er ved at dø. Gør man det? Det ligner det, jeg brugte en potion automatisk. Smart. Nå, et critical hit. Oh my god. Det er det, som det der kranie betyder. Det betyder, at man kan lave critical hit med våbnet. Tror jeg. Fuck. Du har kun en potion tilbage, Svisk. Noget simmer, du er blevet ramt en del gange. Ja. Det er også ret ægget at syge dem her. Typisk pandaer. Yes, de er fra Korea. Dumme pandaer. Fy. Kan du ikke lide panda? Ikke de her. De er dumme. Men du kan godt lide pandaer normalt. Du ser de mega kawaii! Nå, Ponum! Se, så skal jeg have et slag! Oh shit! Yay! Du fik dyret fra ham. Uh. Jeg tror, det angriber nemlig. Det kan være, det er den, der laver det der tornado-ting-ting. Au! Oh my god, okay! Jeg kan godt lide den der måde, de var helt pumpede. De skader for meget! Ja. Nu synes jeg, at jeg skal sætte lidt op i det der, så vi får mere liv. I mindste tager de næsten ikke noget skade, for de dør. Der er meget heldig musik. Ja.
Det er fordi vi fucking... Det ved jeg ikke. Awesome. Den døde. Den var godt lide, den er bare død, som når der kommer på. What the fuck? Hold. That's gay! What? Det er virkelig gay. Men bliver nødt til at ofre sig selv for at komme videre. Lol, han er så like, no, mommy! Fuck, du har mange penge i forhold til mig. Yay! Der er mit dyr igen samlet mad til mig. Jeg vil også lave tornado. Tryk, du kan det. Åh, oh. Oh, så skal du bare hovedet af ham på bizarret. Lol. Lol. Ja, jeg får en numse i hovedet. Den dejlige grønne numse. Jeg vil på at slå dig, så ikke. Ej, jeg vil godt også tænde min. Snyd, Hank! Hvorfor kan vi ikke teleportere? Det kunne være mega fedt. Så skulle vi ikke gå. Nå, der er den der hey, fisk. Hey, min ged, den skadede den. Fisk i baggrunden. Der er lyn. Der er den der fisk. Oh my god. Den er sådan like, nej! Oh, det er også irriterende. Hey, videre. Oh, jeg kan ikke knoglerne. Der er en, der er død. Knoglen er firkantet. Fuh, det første gør, jeg har en... Hostler, det er ikke. Det første gør, at jeg spildt ud over mig selv. Åh, prøv at se! Ad, de blobs. Åh, hvor de så! De har bare øjne, altså. Så de var så mega nuttede. Men de prøver at dræbe os, hvis... Men de er så! Men jeg kan ikke lide dem, de er dumme. Og de er vist, og de er immun over for ild, næsten. Oh my god. De får mindre damage af ild. Så jeg skadede kun 6 på dem. Det er lidt forskelligt. Nogle monster er... Du ser, dine er de ikke immun over for overhovedet. Det tager de fuld skade af. Yay! Der er flere smatter. Det er sådan noget techno-musik-agtigt noget. Det giver ingen mening til de her små smatter. Det passer bare igen. Det er bare det mest hardcore monster nogensinde. Smat! Det er sådan lidt japansk spil, de der spil, ligesom Maple Story, der er altid den der slime. Åh, den er også sød. Den har lavet smiley-slag før. Oh my god, når man bruger trick, er det faktisk ret godt. Sådan der. Musikken passer bare ikke til de her søde dimser. Det lyder sådan lidt sådan en danseparty. Ja. Jeg kan ikke lige stadigvæk at spille energidrik ud over mig selv. Åh, det gør sådan noget, der klistrer. Jo, det er med sukker i. Ew! Oh my god, den laver gift, hvis man går ind i lort. Mmm. Man kan vide, om den så er immun over for gift. Au. Fuck, det skader meget! Jeg kan ikke, det er sådan nogle ting, man ikke rigtig huske det. Det er også været, I tog en anden vej, da I spillede det. Jamen, vi gik igennem det hele. Okay. Den er den, vi skal passe på, den der. Åh, synes vi på! Ah. Den ligger lort på dig! Det er slemt. Jeg giver dig liv. Den snyder! Jeg kan ikke bevæge mig! Den holdt mig stok. Åh, hvor er den ond. Hvor er jeg henne? Fisk! Hvorfor kan den egentlig gøre det der med tungen, og det var skadet så fucking meget? Jeg har ingen idé. Lad os på lorten! Den lyder virkelig forkert! Ja, den der har lavet spillet har virkelig sådan en fetish over på lort. Ja, ligesom den Sæsk. Der Bambi det vil lave. Ej, sorry! Au! De prøver at dræbe mig. Og det var også, at den er snart død. Lord, den skubbede mig nedad! Oh my god. Det er godt, når den laver det der nja nja. Den laver sådan en kæmpe stor rød sådan blodstase. Au. Oh. Det skader fucking meget. Det er en mærkelig flagmus. Æh, jeg dræbte den! What the fuck? Åh. Lord, nu kan jeg få den som kæledyr.
Åh. Nu fik vi en stor sådan kæledyr. Lololol. Du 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 du. Yay! Ups, jeg fik 139 guld. Du fik 27. Det var ondt. Hey. I'm sorry. Okay, jeg har 4 point. Okay, jeg skal have flere i defense, så får man mere liv. Det der. Det skal jeg nok også til. Det er godt at have en mere, noget mere liv. Det sagde jeg. Sådan der. Liv. Se, industrial castle. Lol. Skal vi gå ind der? Hvad kan man? Det er sådan et sted med monstre og sådan noget. Se, vi har, se, der er en der er du søger på 50.000 guld på os. Men det er ikke mig. Det kunne være en anden. Se. Kan du godt nok smadre sit hoved til med? Vi er ikke beefy nok til at smadre døren, svisk. Og vi kan ikke smadre den. Hun er ked af det. Jeg tror faktisk vi skal til. Men vi er ikke stærke nok for at kunne smadre døren. Når har den gamle mand, han følger efter os. Hello, præcis. Det er sådan en hel. Nej. Opstrød. Bier. Dem kan jeg slet ikke huske. Som om bier ikke er slem i virkeligheden. Det er mere vipse der, det tror jeg. Bierne og blomsterne. Dø. Oh yeah. Oh yeah. Vidste du godt, at når bier de parer sig? Yeah. Så når hanen den bliver så dør den. Fuck, hvor trist. Det er bare, der er virkelig bare alt hvad der er med fucking bier, det dræber sig selv hele tiden. Ja, stikker de der, dør de. Ja, hvis de stikker et menneske, så dør de også. Ja, og hvis de... Det er virkelig sådan selvmordsdyr. Og hvis de får mere sig, så dør de også. Hvordan overlever de så? Sådan hvad end en bi gør, så dør den. Det er bare trist. Jeg undrer mig over, hvordan de så kan leve et lykkeligt liv. De var sådan selvmordsdyr. Jeg? Som andre ord, hvis en... Det er virkelig fuck, hvorfor dør en hvorfor dør de af det? Ja, nemlig. Jeg forstår ikke helt. Det er overpowered, du har hesten. Men jeg lader dig dræbe lidt, fordi jeg er level 8, du er level kun level 6. Se. Se, svisk. Så kan vi ligge og sige, wee! Wee! Lol! Achievement unlocked! Jeg skal også sige, ikke også? Du skal hoppe. Kris. Maximum firepower! Nå, han failer en anden på, han er sådan forkert. Vi sidder. Lol! Nå, der er lysvær! Star Wars! Hvor jeg er henne? Der er jeg! Star Wars! Det er sådan, som jeg aldrig nogensinde har set. Og så får ting at lave, nu vil Disney lave Ja, en syver. Ja. Var det ikke noget med, at de startede med at så lave 4, 5, 6, og så lavede de 1, 2, 3? Det var vist sådan rækkefølgen, hva'? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg har aldrig set Star Wars. Jeg har aldrig gået op i Star Wars. Jeg mener nemlig, at det er sådan en rækkefølge. Den er, at de starter med at lave 4'eren og 5'eren og 6'eren, og så laver de 1'eren og 2'eren og 3'eren. What the fuck? Why? Det ved jeg ikke. Jeg har bare hørt, at det var sådan en rækkefølge, den var. Det giver da ingen mening. Mm-mm. Men jeg synes, men jeg har en god grund til, hvorfor jeg ikke til Star Wars. Fordi Star Wars Kinect var kedeligt. R2-D2. Kan du huske det svæsk, vi spillede af giganten? Ja, det var fucking weird! Vi kunne slet ikke styre det. Altså, jeg synes ikke, det var sådan lidt, når man... Det halvdelen tiden gjorde den ikke det, man ville gøre. Ja, det var Kinect. Ja, Kinect, det virker ikke så... Okay, det virker godt nok, men det var sådan lidt... Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor. Det er ikke det sjoveste at spille. Jeg synes, den har lidt svært ved at følge den. Jeg håber ikke, at du blev bollet derfor, ikke? Sådan den der er mit nys. Svens, du døde igen! I'm sorry! Og den er abdøst, der er sådan, at pimp slapper mig. Yeah. Sidst, du skal ud og købe nogle potions. Ja. Jeg strabte hovedet af ham. Yeah. Så jeg kan da gøre et massage.
Så du har ikke nogen potions tilbage. Oh. Du har brugt den. LOL. Åh, oh, hun er ked af det. Hun skal giftes. Åh, oh, hun ser sådan, vi smadrer hendes kage. Åh, kan vi ikke nomme den? Svensk, hvordan vil du have det, hvis nu der kommer nogen ind fra loftet og smadrer din kæmpe store kage? Nom. Hvad er det? En is? Penge! Svensk, der er en is. Hvad fanden? Kan jeg så løg, jeg kunne smadre den, og så skulle jeg æde isen. Nå, der er også kage, der er sådan Oreo-kage-agtig noget. Oh my god. Det kunne egentlig være, det lyder egentlig lækkert nok, Oreo-kage, sådan en kage med sådan en Oreo-krumse. Det lyder ret lækkert, ja. Level 9. Åh, man kan ikke få fat i pengene. Jo, du skal smadre bordet, den står på. Oh my god, den der flammus, den gør det der nummer der med at bide den i fjæset. Se, der er en cremekage. Jeg kan godt bruge den om-nom-kage. Så skal du godt tage den. Sådan der. Ja, så jeg ved godt, jeg skal tage den. Jamen, ellers så tager jeg den jo. Jeg kan lidt forvaltet nok til at komme op, og det er lige søn. Nej, det er en lærte. Et æg. Nej, det er en chocolate chip cookie. Det minder om... Nå, ja, jeg er netop... For jer, der ikke ved det, Minecraft Expedition, sæson 2, episode 1. Ja. Cookie! Cookie. har I egentlig prøvet at smage dem, der hedder de der Mabu cookies? Jeg har faktisk aldrig smagt dem, men jeg gad godt, men det problem er bare, at de er så dyre, så man gider bare ikke at købe dem. Vi havde åbenbart på et tidspunkt fundet til 5 kroner, og så smagte dem her for et par dage siden, så sådan lidt. De minder meget om de der cookies, man kan købe i Aldi, der hedder Rainbow Cookies. Og de smager godt. Ja, det smager bare lidt mere ved vanilje. Fisk, husk din evne. Yes! Det er sådan noget, Mads, vi bliver nødt til at minde som Ritter. Og så nu spiller Borderlands, så minder han altid om, hun har en evne, hvor hun kunne sætte folk fast, og vi får næsten fuld liv, når hun gør det. Det er fordi, hun er en silly bean. You be silly bean! Ja, det kan du selv være. Du er en silly bean. Der er trist musik. Yes. It's because we ruined her weddings. Hvis vi har dræbt hendes kæmpe kage, sådan helt ærligt. Vil du ikke også have trist musik, hvis din kæmpe kage blev ødelagt? Kun hvis damen, som sørger for musikken, afspillede det. Hvis nu det var The Adventure of Sami. Yes. Samritas, jo. Så det er Sami, lol. Ligesom ham, der Fred har sit nye show. Ej, det er fail. Det er bare epic fail. Det er bare trist. Jeg forstår ikke, hvordan han kunne blive så populær. Jeg synes, det kan video var sjov. Jeg kan ikke rigtig se ideen. Det er bare den der klassiske chipmunk. Bare skrue op for din lyd, og så bare opføle sig med retard. Ja. Det værste er, at ham, der Fred, han var også med i en episode i iCarly. Og så er der faktisk en episode, handler faktisk om, at der er en, der ikke kan lide, at der er en, der ikke synes, han er sjov. LOL! Ja, nemlig, at der er en fra det der iCarly nogen, som ikke synes, Fred han er sjov, og det var det, episoden handler om. Og hvad ender det så med, at han synes, han er sjov lige pludselig, eller hvad? Han bliver nødt til at give ham ret, jo, altså han bliver nødt til at sige til ham, Fred, du er sjov, fordi Fred begynder at blive mega ked af det, og så begynder han også at lukke hans show. Fordi at Dan fra iCarly, der ikke synes, han er sjov, så stopper han hele hans show. Fail. Ja. Men jeg forstår bare ikke, hvordan han kunne blive en af de der største YouTuber, der er sådan en med flere subscribers og sådan, like, seriously. Så ja, det forstår jeg heller ikke. Åh, hun er ked af det. Hun er glad nu, når hun var sådan, ja, yeah, slå ham. Yes, kill him. Lol, han spiller musik. Lol, han har en side all. Fail, han kan ikke finde ud af at ramme. Lol. Au. Han ramte mig. Jeg kan ikke prøve at ramme. Skal man ikke pointere? Det var sådan, jeg var lige prøvet at håbe på, at ingen bemærkede det. Nå, det er nice bare at skyde med de der kugler der, for de får dem til at vælte. Ja. Og kæft, den skader meget. Lol. Dum. He's got bombs. Prøv at tænke, hvis man kunne gøre det bare ved at spille på en fucking harmonika. Nej, ikke harmonika. Harmonika! Oh. Nej, hold op! Owl! Harmonika! Oh my god, Svenske. Nu skal jeg genopleve dig igen.
I'm sorry. Værst, jeg ved ikke, om jeg kan gøre det. Ja, ej, Carly. Au, au, au. Au, au. Oh my god, han skadede meget. Han skadede faktisk ret meget. Fuck. Det her er bare rummet sammen til en nødskal. Ikke hardcore. Fordi vi dør mod ham. Bare, skal vi gøre det igen? Svisk, skal vi ikke lige gå tilbage til mappen og lige købe? Jo. Sådan her, så kan vi lige gå og købe noget med de der potions, fordi der har vi, virkelig meget brug for. Jeg vil lige sige, der har vi fucking brug for, at det ikke så godt. Hvorfor køber vi egentlig tingene for 20'erne? Hvorfor stjæler vi det bare? Svisk. Ja. Det er fordi, jeg lige drikker. Hvad drikker du? Fail. Ups, det er sådan her, man køber. Ja, hvad drikker du? Hvor mange kan man se, man har? Hvor mange har jeg? 3. Det kan du se, når du skifter, så kan du se, at det står X3. Hvad drikker du? En bær sodavand. Nice. Ej. Det smager godt. Svisk. Hvad? Jeg husker endelig, hvad det der sodavandsmærke hedder, det der sådan, man altid får i skolerne. Hvad hedder det? Landcare. Det har jeg aldrig nogensinde haft for mig. Men kender du det? Nej. Hvis du søger det på Google, kender du måske mærket. Jeg tror det, fordi jeg kommer fra Fyn, fordi ved mig var det altid fra Vestfyn, og det er det bryggeri, vi har i Assens. Så er det nok ikke så underligt, hvorfor vi får det herovre. Vores det var Landcare, som vi altid fik. Du ved det der, når man gik i folkeskole og sådan noget. Det er sådan, der skal lige give dejlige drinks, man altid fik dengang. Vi fik også det der, der hed, det der for Saltum. Der er de der røde sodavand, den hed Love Trick. Lol. Det var et kærlighedstrick, så skulle man bare give en rød sodavand. Tror du ikke også bare, hvis nu det var, så skulle jeg bare give dig en rød sodavand, så var du glad. Yay! Som du faktisk tænker sig, at drikker lige nu, drikker faktisk en rød sodavand. Det smager godt. Ja. Det der sodavand fra det der Harbo, det smager faktisk også ret godt. De er ret gode, billige hvad? Ja, jeg synes i hvert fald, man får i hvert fald den drink, man gerne vil for prisen. Jeg synes altid også folk, de hader for meget på billig sodavand, fordi sådan lidt like helt ærligt. Billig sodavand smager da godt. Ja, sådan lidt ærligt til det der fucking gode. Der er noget billig sodavand, det er fucking junk. Ja, Jolly Cola. Skal jeg nævne et rigtig godt eksempel? Jolly Cola er faktisk ikke engang et billigt mærke. Jolly er faktisk et dyrt mærke, og det smager ikke ret godt. Det smager karamel på en eller anden mærke, klam måde. Ja, det smager ikke godt. Jeg kan ikke lide. Men der er... hvad er det nu, det hedder det der? Nå, han spiller sådan 9 timer. hvad er det, hedder det der mærke der? Hvad er det, hedder det der? Det ved jeg ikke, Svisk. Og ja, det du gør, brusen. De har jo sodavand, det der for Coop, det der ekstra eller sådan noget. Ja. De havde lavet en med sport, og sport det er noget af det mest lækre. Det er sådan, det er helt vildt god sodavand. Ja. Problemet er den her, ikke? Den kom lige pludselig til udsalg til sådan... Måske 5 kroner, eller sådan 8 kroner, eller 5... Hvad var det? Det var sådan 4 flasker for 15 kroner eller sådan noget. Og det var meget kort tid efter det udkom. Gæt hvad? De smager godt i starten, men så begyndte de at smage sæbe. Ja, og så de har dem slet ikke længere, de solgte bare helt ud af dem. Et kæmpe flop. Det er sådan, hvem fanden har smagstestet de i sodavand? De er sådan, personer der være uden smagssans. Ja, det lyder bare ulækkert. Det smagte virkelig dårligt. Ej, det lyder ikke særlig lækkert. Hvor tænkte jeg bare ingen respekt for hendes bryllup? Yes, hvorfor skal de blande sig? Hvorfor? Ja, det vil 10 nu. Oh my god. Hey. Jeg er level 10 warrior, level 10 warrior. Ved du, det er også sjovt, når man jeg har spillet meget sådan Battlefield 3 for tiden. Det er da virkelig sjovt, det er bare med virkelig douchebag. I det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer til at tænke på det. Men når man er virkelig douchebag i spillet, det er bare sådan, at for eksempel... Ja, jeg ved godt, det er totalt noob at gøre, men... At man for eksempel, altså sætter man dynamit eller C4 på sin bil, og så kører man med den, og så springer man folks biler i luft. Det er så sjovt, for folk bliver så sure over det. Ja, nu har jeg lige erklæret, at jeg er lidt noob. Men det er sjovt. Det er altid sjovt at være nu. Så nu må han gerne dræbe sig selv. Nå, hvorfor dør han ikke? Det er hack. Yes.
Han hacker. Oh my god, han var forgiftet længe, Svisk. Fuck, han var indskadet meget i den kugle. Jeg ser ikke, hvor blev ved med det. Åh. Du skal lave kuglen på ham, tror jeg, at den bliver bedre. Åh, oh, fuck. Det er også det, jeg gør, fjolle. Oh, I'm sorry. You better be sorry. Så er noget dræber hun hende. Jeg kan lige slag, yay! Hun bliver bare slik til at skade en. Fuck logic. Så. Oh. Oh, you silly bean. Nu har du brugt en potion. I'm sorry. Det er fordi, du er ved at dø. Yes. Oh my god, igen. Han har fucking klaverfinger, mand. Oh shit. Jeg har fået at vide, at jeg har klaverfinger. Du har minifinger. LOL! Du fik stød af det. Du har minifinger. Jeg har meget, meget tynd og små fingre. Sådan som Ritas hænder er bare mega små. Ej, sorry. Måske derfor synes, at Xbox controller er lidt for store. Men jeg har mega, jeg synes, de er mere behagelige at holde på. Jeg synes også, de er mega gode. Og nu undrer jeg mig, hvorfor egentlig købte en Xbox controller, fordi der spiller lavet til det, og det dejlige med Xbox controller er, at de fleste spil, der er lavet til det på Windows, de kører bare direkte. Og med PlayStation 3 controllerne skal du lave alle mulige hack stuff for at få dem til at fungere. Og nogle gange så bugger det og sådan noget. Microsoft. Nå, plukker den igen. Wow. Fuck. Bitch, man. Kan ikke bare stoppe med det der? Kan ikke bare... Det er aggressiv. Tag det som en mand og dø. Yeah. Come on, die on me. Oh my god, hvor han god. Er pushy. Yes, exactly. You fucking pushy. You kunt. You be kunt. Kunt. Hvor er det jeg vil dø! Nej! Oh my god, jeg tog skade flere gange af det! Oh my god. Gay! Gay! Ha, gay! Magic, die! Magic! Nej! Oh my god, han redder sig selv på den måde. Det er bare trist det der, han er snart død. Holy shit, hvor han spammer, mand. Han går hen og mok! Fuck. Virkelig, at det spammer faktisk helt vildt. Take a chill pill. Yes. Det er godt det der med, at kontrollen vibrerer. Ja. Det tilføjer en del til spillet. Fuck. Jeg savner det på min PlayStation controller, den ikke har vibration. Han dræbte sig selv! Oh my god. Hvad er det? What? Nå. Hvad er det sporer? Jeg tænker, at jeg bare tager ham. Oh my god! Oh my god, bitch! Hvor var det der røvhul sagt det? Oh my god. LOL, konfetti. LOL. Yay! Nu skal vi redde hende. Okay. Oh my god. Jeg kan ikke lade være. Du kender mig. Vi skal bare skubbe med vognen. LOL, that's easy. LOL, bare brug et angreb på mig snart. Farvel. Perfekt. Jeg vil lade dig gøre lidt, fordi jeg har meget XP. Aki! Oh, fuck. Ah! Wow. Fuck. Oh my god, du faldt ned igen automatisk. What the fuck? Hvor er det nederen? Nej, ikke den igen! Nej. Okay, man kan godt skyde den åbenbart. Oh my god, jeg faldt. Fuck, det skal man ikke gøre det der. Hvor er det nederen? Kan man... Åh, vi kan slå den med monsteren, tror jeg. What? Jeg kan ikke lide den. Jeg hader den. Det er så fucking meget kaos! Der er mega meget kaos. Jeg falder hele tiden. Det der, det er ondt. Det er mega OP, det der.
Men så hvad skal man gøre? Skyd den i øjnene med magi! Så får den det pludselig ikke så godt. Hop! Jeg skal ikke hoppe ned, det er en dum idé. Fuck! Det der er virkelig overpowered. Men lol, jeg kan godt lide den, der hoppede ud selv. Men lol, hoppede han op og hoppede ned igen? Ja. Fail. Han er snart død. Vi skal bare blive ved med at kaste den over og ned ud, fordi når vi kaster den ud, så rammer de den. Au. Det der er stadig ondt. Hvis man ikke slår den i øjnene et stykke tid, så laver den det der. Jeg kan stadig forstå, hvad er det for et dyr? Det ved jeg ikke, en kæmpe kat. Sådan, hvad er taktikken bag den her andet end at... Fordi man, jeg synes, det er meget nemt at falde ned. Ja, det er det. Oh, lol. What the fuck? Jeg smadrede... Hvordan gjorde den det? Den lavede slet ikke animationen. Oh my god. Den lavede bare den der lyd for det. Og så skød den aldrig. Oh yeah. Yay! We got him! Yay! Fail. Awww. Hey, så spiller vi gå tilbage. Prøv at se, der er sådan noget der. Der er en kat! Åh, Miso! Jeg vil have den. Den har jeg aldrig set før. Den er sød. Så tager den. Åh, det er faktisk mig, der skulle have den. Åh, en blubber! En blubber? Det er sød. Musikken. Oh my god. Det er sådan lidt techno. Ja. Jeg synes stadig techno. Jeg tror stadig techno-genren, den er færdig. Hvorfor? Der findes ikke, jeg synes ikke, der er nogen, der laver techno-musik mere. Jeg synes ikke, den genre findes rigtig mere. Nu synes jeg kun, der findes house og dubstep. Det minder om, gør det ikke? House, det er sådan... Lidt ligesom dance, det er ikke techno som sådan... Hvad laver de? Ham der sad i vognen, er ligesom han sad og lavede noget andet. Åh nej, der er flere forskellige mennesker! Ikke! Oh my god. Oh my god, hvor er de onde? Oh my god, en af dem løb afsted med en af sækkene. Fucking douchebags! Ikke! Lol, din kat, hvad gør den mund? Jeg har ingen idé! Gør det bare sådan like, huh? Ja, den er lidt sød! Og min er sådan like, njaaa! Det er lidt godt høre, jeg bare har... Bare allerede er ved at sige pornomusik. Det er pornomusik. Og de er altså bare forgiftet og brænder. Oh my god, hvor skader de meget. Ja, de er mega trælse. Jeg skal have flere potions. Ja, det skal jeg også. Ha, vi fik pengene tilbage. Men vi unlocker heldigvis også en ny shop. Det kunne vi godt bruge. Hey, kan du vide, om der er noget heroppe i? Jeg tror jeg ikke. Lol, what the fuck, der mistede i hjulet. Der er æg! Har du lyst til at æde et stykke frugt? Der er et fucking æg! Så skal du slet ikke nogen bue længere? Jo! Der står nada der ved dig. Lol, det kan være, jeg har mistet den. Hvem fanden mister man buen? Jeg har ingen idé. Jeg har virkelig ingen idé. Det er fordi du epic failed, så mister du buen. Au. Jeg var opgradet af min magic. Ja. For den er ret god at have. Oh my god, de der bolle, de der slimbolle, de kan overtage ens hoved. Hvad? Når den hoppede op på mit hoved, og så smattede den mig. Så blev jeg nødt til at trykke ud i siderne, for at jeg kunne få den væk.
Lol, og det er derfor, jeg kunne høre den der, åh, de er immun over for ild. Så effekten rammer dem ikke. Let's go. You see this? I'm dying. You see this? I'm giving you heart massage. Oh. Oh, vil du have massages, Whiskey? Ja, det er massage. Hvor tænker jeg faktisk at give det? LOL! Den spiser der sådan nom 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 nom. Det var sådan fu. Men det værste til så nuttet ud. Nå, den vil gerne æde dit ansigt, Whiskey. Det kan være, den er sådan, åh, du var så nuttet, jeg vil æde dit ansigt. Det der ligner en eller anden grund, ligner det sådan noget snask. Ligner det, som jeg spytter ud efter morgenmaden. Det ligner smør. Det ligner faktisk smør. Eller smeltet ost. Fuck, jeg troede det var dig, jeg kiggede på. Du må altså gå ind i den. Der var det der tænder. Det skulle lige mangle, at man ikke kan komme ind. Oh my god, hvor skal der mange slag? Hvad gav den? Why do that? Lad mig da læse det vise. Gider man, oh også, gider man også at skide? Yes! Ew. Oh my god, søsk. Du kender mig. Altid lyde effekter. Ja. Jeg kan ikke gøre for det. Fuck! Fuck! Jeg var helt lysvær! Hvis du må ikke koge sådan, det er farligt. Man kan dø af det. Kan man faktisk. Ja. Se, du døde af det. I'm sorry. The cat did a derp. Yes, and it's like, oh, you dead. What the fuck? Who's gonna feed me now? Fuck hey! Can't you see I'm trying to do heart massage? Du stupid kund! Men jeg kan efterlade det, hvis jeg vil. Åh, det vil bare være ondt. Why? Prøv at tænke, faktisk kan bare gøre det der heart massage der, hvis du faktisk beslutter at hjælpe sådan med alle mulige svære slag og sådan noget. Ja. Det er faktisk ret effektivt. Prøv at tænke, hvor meget læger vil kunne lære sådan et spil. Yeah. Tænk, hvis det var sådan som i et spil, så er det sådan lidt like, når du bliver skadet, så tager du bare en medpack. en medpack, whatever, oh fuck. Så tager du bare en medkit, og så får du fuldt liv. Yes. Det er at finde den nye kur for alt. Ingen grund til at lave alt muligt. Hvis du har fået AIDS, så tager du bare en medpack. Ja. Eller load dig for et checkpoint. Ja, det er så alt. Ja, hvis du dør, så låner du bare for en checkpoint. bare det var sådan. Oh my god, prøv at tænke, hvis det egentlig var sådan, ikke? Så man faktisk lærer faktisk kunne instruere en i at gemme regelmæssigt. Det kunne være mega fedt. Du skal lige gemme dit liv regelmæssigt. Hvorfor har katten ni liv? Fordi det er det der med, at de altid lander på benene og sådan noget, hvilket de altid gør. Det er fucked. Det går lige i vores kat, eller min kat ikke, hun har det med sådan nogle gange at sove på sådan nogle lidt fucked up måder. På et tidspunkt så lå hun og sov over en kant, og så faldt hun. Hun lå på ryggen, og så faldt hun. Oh. Og hun faldt, så hun stod på benene. Hun stod bare sådan like, hvad sker der? Hvorfor står jeg her? Oh. Hun var sådan helt forvirret, sådan like, hvad fanden laver jeg? Hvorfor står jeg her? Sådan. Åh, hun sød. Så hun var bare mega forvirret over, hvorfor hun lige pludselig bare stod der, sådan, hun havde ingen anelse, hvad hun lavede. Det minder også om, vi havde sådan noget legetøj til hende, og hun bare helt vild med det. Hun løb med det hele tiden og slikkede løs på det, og prøvede at æde det og sådan noget. Eller ikke prøvede at æde det, men bare slikkede løs på det. Der er vist et eller andet, der lugter godt på det, som hun ikke går helt amok over. Det var noget, vi fandt, mens vi lige var i gang med at rydde lidt op og sådan noget. Så opdagede vi den der, det var noget, vi har fået for lang tid siden. Så sådan et, hey! Det har vi aldrig sådan prøvet at give hende, og så prøvede vi at give hende, så hun helt amok med det. Det er sødt. Oh shit, hvad er det? Han er lidt badass, ham der. Det er grim. Han har en motor, synes jeg. Max motor. Max motor.
Det er ligesom de der serier, tegnefilm og sådan noget. Som meget. Jeg så ligesom Darkwing Duck. Darkwing Duck var undervurderet. Det var undervurderet. Jeg synes, det var undervurderet. Jeg ved faktisk ikke, om det var undervurderet. Jeg ved ikke, om det blev sådan, om det var totalt succes. Men jeg har ideen, det var undervurderet, fordi det ikke så jeg tror også, det var undervurderet, fordi man sådan lidt Darkwing Duck. Det var den eneste serie, han fik. Han var ikke rigtig med i andre og sådan. Du ved, ligesom den der sæt hedder Hos Mickey. Ikke så meget det. At det bliver ikke vist særlig meget mere. Du kan se sådan noget som Rapshark og sådan noget. Det bliver vist hele tiden endnu. Ja, det ved jeg faktisk ikke helt. Det bliver i hvert fald vist. Alle de der Oh my god. Oh lol, det der våben er faktisk ret godt, hvis det gør, du får ekstra styrke. Lidt mindre magic, men gør, du får critical hit. Jeg har et lyssværd. Snød. I'm sorry. Oh no. Han er ked af det. Jeg er ikke særlig ked af det, Jeg tror, han skulle til at give os fingeren. Ja, det troede jeg også. Jeg tror faktisk også, han gjorde ting at se, hvis han har flere fingre. Au. Han er lidt sur over, at vi dræbte hans ven. Det er da noget fis. Man er ikke sur, man har dræbt hans ene til ven. Ja, det er fjollet. Oh my god, han har begravet ham. Han har begravet ham. Svend, kan du finde noget at give hjertemassage? Nej. Hvordan gør man? Svends, du må ikke... Du skal ham væk først. Nej. Fuh. Pas på, du ikke laver ham om til en ost. Fuh. Jeg kan ikke engang dræbe ham. Så bare stå lige over for... Åh, han svorede hævn over for dig. Ej, Sammy. Ej, Sammy. You better be Sammy. New magic. A plus RT plus Y. Så spiller han. Jeg vil upgrade den. Oh my god. Oh, synes, du skal lige lægge flere skill points. Du har en til. B. Ja. Nå, B. Ja, du skal lige... Du har en skill mere, Svisk. Den spørger, om du gerne vil lægge en til. Jo, den vil jeg gerne lægge her. Så læg en. Svisk, du skal lægge den. Du skal tage den til siden. Svisk. Nå. Hvorfor? Ups. Det er fordi, jeg fandt, at jeg trykker. Svisk, tryk på Y. Okay, Y. Nu kan du lægge. Jeg skal lige herover hente. Det er shop. Han er stuck. Fuck, den er dyr. Nå, hvad? Den giver... Den her giver 4 plus magic, eller magic. Og den her, den er hurtig. Men den er godt nok dyr. Åh, lol, det er en app. Giver dig mere held i at finde ting. Den er godt nok dyr, vi har ikke råd til noget som helst. Jeg har bare købt fuld potion. Ja, jeg køber også potion. Vi har ikke penge, gay! Nej. Jeg føler mig fattig. Jeg tror også, det her, vi skal til at sige bye-bye. Ja, det tænker jeg også. Vi er også noget langt. Vi tænker altid ens. Ja, faktisk. Fuck, mit spil begynder at lagge lidt. Fuck. Det er PC-versionen kendt for, at den er ikke så godt lavet. Åh. Svisk, skal vi ikke lige pone ham her først? Okay, vi poner lige ham med bitchen her. Mm. Og så er det bye bye. Skal vi starte forfra? Nej, vi skal åbenbart lige dræbe dem her igen. Åh. Men den gang napper vi ham den anden der. Det skal ikke. Jeg kan ikke lide, mit spil begynder at lagge helt vildt. Det er ret underligt. Jamen, det er på grund af, at det her lag, det der med, at man så også med, at der var mange, der sagde, at det var et dumt køb nærmest, fordi det ikke virkede så godt. Men vi købte for, jeg gav 30 kroner. Nej, ikke 30. Jeg købte sådan en 4-pakke, på det tidspunkt, det var på tilbud. Svist? Ja, det lagger faktisk en lille smule. Jeg tror faktisk, det er på grund af dit netlag. Ja, det var internet. Ja, åh. Jeg tror, det begynder at tage bolle igen, fordi din lyd er ved at blive lidt dårlig. Din lyd lag også. Skal vi stoppe for i dag, så? Fordi det er faktisk et godt tidspunkt at stoppe på, når dit net er ved at blive dårligere. Ja. Så folkens. Mm. Oh, ikke til game. Det er til map.
Så vi vil sige mange, mange tak, fordi I så med. Vi håber, I kan lide Castle Crashers, og I gerne vil følge med mere, hvis vi laver flere episoder. Yes! Hvilket vi regner med at gøre. Så. Mange tak, for I så med, folkens. Yes! Mange tak, for I så med, folkens. Bye, bye!